Så Jakke, du vil lave en intro-video, men hvordan vil du gøre det, Jakke? Det ved jeg ikke. Jeg må vel bare sætte mig ned og gøre det og finde på et eller andet og lave og håbe på, at det bliver sjovt for dem også. Ja, og lave en intro for tiden. Ja, jeg har tænkt mig at lave. Så jeg skulle tage mig sammen til at lave en intro-video på et eller andet tidspunkt. Nu har jeg haft kanalen i god i lang tid, og uden at lave en video, eller jeg har forsøgt, men de har været for lange, når man har lagt det sammen. Men ja, nu sætter jeg mig ned og laver en. Og den her handler om en intro. Og virkelig besværligt for mig at lave. Ja, intro. Ikke snakke for meget. Når det ikke handler om intro. Intro. Nu når det her er en intro-video, så bliver det intro til kanalen, selvfølgelig. Men jeg undrer mig lidt over det til at starte med. Jeg kommer til at lave gaming-videoer. Jeg kommer til at lave særlig mange af dem. Hvis jeg kommer til at kan finde ud af det, laver jeg stop motion videoer, hvor jeg kan. Lige nu bruger jeg en iPad, men jeg har et kamera. Det er jeg tænkt at bruge, når jeg kan det. Hvis I ønsker en kanal, hvor der ikke bliver bandet særlig meget, så det her ikke den rette. Jeg kommer til at bande meget. Ja, det er meget mærkeligt for mig at bande en del gange dagligt. Jeg skulle nok bruge hele i næste uge. Det var lidt af mig. Det er nok ikke. Ja. Gaming-videoer. Challenge. Man kan også nogle parodier. Eller sådan noget lignende. Og grundvisning får man også, ja. Der var også en kanal mere, så når jeg begynder på modeltog for jer. Jeg har lidt så områder, de fleste der har. Jeg vil mene, det var noget 70 kvadratmeter, jeg har. Det kan jeg ikke huske, men det, ja. Jeg har sort og brød. Det er dejligt sort værelse, jeg har. Så kan man sige, at jeg kommer til at lave challenges og gaming-videoer, nogle vlogs og sådan noget lidt med hjemmesformer med, at bare taler om et eller andet, for eksempel at han har med i en film, hvis jeg kommer til at være det veldig ud. Hvis det på sådan måde, så vil det nok ikke være så meget. Igen, jeg vil have lyst, hvis det bliver sådan noget, som lige hans form, han havde med lige at være med i nogle scener, men hvor der i hvert fald var noget, hvor det. Men altså, folk, der vil jeg i hvert fald ikke gå med. Jeg er ikke meget til mange folk. Nej, i hvert fald ikke mange, jeg ikke kender. En forsamling af folk, jeg kender, der er lige så meget mod det, sådan en forsamling af folk, jeg ikke kender.
Den her video er allerede blevet bare en 5 minutter. Den er også lang over 5 minutter. Men ja, gå og sende på den her deres kanal. Ja. Jeg kommer til at lave gaming-video til Jernlands parodier, det er jeg sikker på, at jeg kommer til at lave. Så måske en video, hvis jeg finder ud af, hvordan jeg kan gøre det. Undervisning på et tidspunkt. Det er nok først gået lige en 17 eller til sommer. Det vil nok være tidligst. Ja. Men der kommer en. Det vil jeg gerne love. Ja, jeg kommer også nok også til at vise lidt unboxing. Der laver jeg også. Som for eksempel Robin Kajer med nogle softguns og noget tilbehør, han lavede. Der kan jeg nok også godt komme til at lave sådan nogle, der minder om. Naturligvis ikke med sådan en her. Det vil være lidt kedeligt bare at sidde og se en pakke en trøje ud på sådan. Ej, en trøje sådan der, og unboxningsvideoen er færdig. Det... Jeg plejer at være meget hurtigt. Jeg var meget hurtigt til at pakke den her ud i hvert fald. Jeg plejer at være hurtigt til at pakke sådan små ting ud. Det plejer heller ikke at tage noget tid af, hvad jeg ved. I hvert fald har jeg ikke oplevet nogen, hvor det tog en del tid at åbne sådan en pakke, hvor der bare lige var sådan en her t-shirt i på en... Ja, cirka størrelse. Ja, det var vist egentlig det, jeg gad sige. Jeg kan se, den er blevet over 7 minutter lang nu. Men ja, vi ses.